med sådan en hale her. Jamen, det er da vist et lille marsvin. Og den ligger herud for Horne Sommerland. Det kunne jo være spændende at få tænderne i sådan en, var Freja. Og vi er jo, en hund er jo ådselsæder, er naturens skraldemænd. Men vi vil nu ikke risikere noget. Hundenes mavetarm er indrettet, så de kan tåle jamen et eller andet 1000-10.000 gange så mange forskellige sygdomsbakterier som mennesket.